De er så taget på en, hvad kan man kalde det, en budgetvenlig Bilka-stang. Nemlig. Og hvad arven har I haft på? Vi har sådan en gul blink på begge to. Også en budgetvenlig ude for Bilka? Ja, ja, det virker. Det duer bare godt. Jeg siger mange tak. Velkommen. Jeg tænkte lige, at jeg vil lige have